Goddag alle sammen, og velkommen til en video. I dag går vi udenfor. Jeg går baglæns, Kasper går og spænger sig selv med nøgle. Og vi er på vej op i Dagligbrusen. Jeg dør i Grims, der kommer nogen. Hvordan kommer vi? Og jeg går baglæns. Kasper går lige ud. Ja, hvad fanden skulle jeg ellers gøre? Du kan også gå baglæns. Der var åbent, når vi går. Lad os tage et kig på det. Skal vi tage strømmen i hele Gørding? Ja. Hvor stor en bøde tror du, vi får for det? Jeg ved ikke. Det kommer an på, hvor hurtigt vi løber. Videre. Vi går ud fra det dystre. Put your pants up in here. Now and then when I look at a fish. Slap af, mand. Der er meget lidt sange, hvor jeg kan mere end et vers udenad. Der kom ret på. Ikke hvis jeg selv synger. Vidste du godt? Okay. Og en af dem, det er Sweet Child of Mine. Det er sådan noget, det kan man bare udenad. Jeg kan godt lide Kai Kids, jo. Jeg kan godt lide Kai. Kai. All time. All good. Ja. Så synes jeg, vi skal lave en serie, hvor vi uploader en Minecraft-video om dagen. Hvor det bare fucker rundt. Okay. Det går meget ondt i øjnene, den der blitz. Eller det der lys. Skal jeg tage den? Fuck, det går ondt i øjnene, det lys der. Så filmer vi igen. Yay! Påskeliljer! Trætoppen. Det er det der ikke påskeliljer. Tinnitus. Det er en fucking fugl. Er det? Ja, det er en fugl. Der er en fugl, der siger, som om man har tinnitus. Ja. Okay. Kasper, se lige på småbuden her. Det ved jeg ikke. Nu kommer der en bil, det kan jeg ikke lide. Lad mig nu like. God bil. Hvad er det? Fuck, au. Hvad fanden er det? Hvad fanden er det? Det er også bare det syn, man har mega meget brug for. Touch me. Oh yes, just touch me. So So I can get beautiful morning. se den gyldne abe i sit lokale område. Mathias, hvad har du at sige? Ikke så meget. Lige nu er jeg på jagt ind i Dagligbrusen i Gørding. Og nu er det prøvet at drikke Sådan lige efter hinanden. det er bare så drikke den som solvand. Det får man kalde mig. Så fik vi handlet. Der var lige en medarbejder, der kom. Ja. Meget lækkert. Så vi valgte at slukke reklame. Vi burde få et par tusind for det. Så går der bare ind foran. Det er ret ikke, når der kommer biler, fordi de kigger sådan efter en. Det er sgu da lige meget. Skal du have pisse lige meget? Skal du have pisse lige meget? Ja, jeg vil slukke nu, fordi så brækker jeg armen lige om lidt. Vi ses derhjemme. Ja, så kom vi hjem med vores cola og vores... Fucking hell. Det der med at stoppe dem optagelsen, det er jo ikke. Vi skal til at spille noget. Skal jeg lige have fjernet den her cola? Noget. Det der. Og det er gratis på Steam. Ikke Finland, verden. Yes. Holla. Det skulle nok blive fucked up, det her. Al-Hila.
Ej, heller. Det er banen. Looks so pretty awesome. You're not fucking færdig med load. Fuck mit lår. Gør dit lov, Mathias. Ja, din homo. Når jeg er rolig. Du kan lide min ven. Mathias, skal du sige farvel? Farvel.